Kom her. Det er Peter Arben igen. Ja, i dag bliver det måske lidt vildere end en baglander. Nej, og stå på hænder. Nu sagde jeg lige, der afslørede lige, hvad jeg skulle lave. Ja, men jeg vil lave... Hvordan laver du en baglander inde i dit rum, inde i dit værelse? Det er selvfølgelig mange, der gider, fordi udenfor, der er det sgu... Hvorfor knipser jeg så meget med? Ja, i stedet for det. Udenfor, så er der jo rigtig koldt mange gange, og det er jo ikke så godt. Så derfor vil jeg lige vise jer, hvordan man laver... Eller, det er der selvfølgelig mange af jer, der kan, for jeg er rigtig dårlig til at springe. Det er altså. Men ja, jeg vil vise jer, hvordan man nu kommer ind og laver en rigtig safety baglander inde på sit værelse. Først, hvad skal man bruge sådan en her? Jeg ved ikke, om I kan se det, men... Ja, en madras, som der ikke går under i. Sådan, helst sådan en med rigtig hårdtrykket skumgummi i. Det er godt. Men ja, nu vil jeg vise jer det. Prøv at se her. Indenfor ikke også, fordi der ikke er højt til højloftet. Så skal I sørge for at ramme loftet. Nej, det skal I ikke. Men ja, prøv at se her. Er I klar? Nu gør jeg det. Fandme mere. Det var virkelig godt. Ja, selvfølgelig kan jeg sgu da det. Er I klar? 1, 2, 3. Nu. Sådan der. Fuck du. Ej, det var det ikke. Men ja, sådan skal I gøre. Og helst gør jeg det udenfor. Nej, det skal I ikke, når det er inden for jeres værelse, men hej hej.